Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Pokémon Soul Silver. I sidste afsnit, der fik vi endelig fat på Lugia. Jeg er helt oppe at køre. Så Lugia, det er den her legendariske Pokémon, som er på boxartet til Soul Silver. Det er en fantastisk Pokémon. En af mine yndlings, og vi har endelig fået den. Jeg vil lige vise den her frem, men jeg vil også vise jer noget andet frem, som jeg har vist jer før. Men jeg vil gerne lige vise det igen. Det her, det var fra min tur til Japan. Kyoto, nærmere besagt, det siger man ikke. Det er også lige meget, jeg koger. Det her, det er to på Pikachu-versioner, jeg havde med hjem fra Japan. Jeg har en helt video, hvor jeg viser dem frem, og de er sådan nogle eksklusive limited edition Pikachu. Og grunden til, at det her, det er super, super nice, det er, som jeg sagde, så foregår... Skal det her Pokémon-spil, det skal foregå i Kyoto-området. Det, der er super sejt, det er så, at den her pige Pikachu, den har Ho-Oh på sig, sådan rundt omkring. Jeg tror, I kan se det her. Der er sådan, Ho-Oh er lige her. Og den har sådan mærket for Ho-Oh sådan forskellige steder. Så det er sådan ligesom, guldversionen, når hun har guld på, ikke? Og drengeversionen er så rigtig nok gættet. Så en Lugia-version. Og det er lidt svært at se, men den har mærket på Lugia på sig. Hvilket er super nice, og I kan godt se, at det er godt nok hvidt, men det burde nok være sølv, det den havde på. Men den er super nice, den sidder i en kimono på en chill lille pude, og jeg er ret glad for den. Det var en rigtig, rigtig god tur, jeg vil så gerne tilbage til Japan igen. Så det var bare lige lidt ekstra sådan, hey, de har styr på deres referencer, de ved, hvad de skal gøre i spillet. Og som I nok også ved, så var det sådan, at jeg fik en gylden, eller en shiny ho, da jeg var i det her Pokémon Center i Kyoto, hvilket var super nice. Så det var en lille historie, en lille starthistorie. Som altid, så må I meget, meget gerne efterlade et like for mine små røverhistorie. I må også gerne fortælle mig, om jeg gør det godt eller skidt, og I må gerne dele den her serie med jeres venner. Kan I se, hvem der er her? Halløj, suppe! Lugia er glad. Lugia er vores chill, nice Pokémons. Den flyver lidt rundt og hygger sig lidt. Den chiller. Det vi skal nu, det er, at vi skal tilbage til New Bark Town. Jeg tror, Elm ringede. Så lad os tage vores lille Tomse Lomse her. Og så tager vi tilbage til New Bark Town. Og så ser vi, om Elm vil tale med os. Fordi nu er det næste step på vores rejse. Det er simpelthen Elite Four. Og det bliver noget af en udfordring. Det gør det. Der er ikke noget der. Så vi er tilbage. Vi hopper. Der er en anden, der ringer til os. Det gider vi ikke se på, hvad er. Vi tjekker, hvad Ellen vil herinde. Om han har noget til os. Hey, dude. Haha, rigtig godt arbejde. Det ser ud som om, at det æg, som var sjældent, har fået dig mange problemer. Og kimono-pigerne sagde et eller andet om mig. Jeg har ikke noget at gøre med det. Du besluttede selv, hvad du ville, og tog afsted af din egen beslutning. Jeg tror, du er i stand til nu at kæmpe mod Pokémon-ligaen. Så du burde tage afsted mod Indigo Plateau. Ved du, hvordan man tager derhen? Du bliver så følge rute 27 følge rute 26. Og når du er der, så skal du lige mod nord. Stik mod nord. Okay. Så han har lige fortalt os, hvor vi skal hen. Jeg hørte et eller andet med... Jeg tjekkede lige på nettet forhånd. Jeg er nemlig ikke helt sikker på, hvor jeg skulle hen. Wow, den er repel fra afsnittet før den. Jeg tror, vi skal nemlig med vandet her. Jeg tror også, at vi skal bruge waterfall. Så vi skal bruge endnu en HM. Jeg er så glad for det. Ej, det er gas. Nå, hvad har vi så her? Jeg fandt ud af, at Lugia var flying og psychic. Fantastisk, så jeg havde dog husket rigtigt. Wow, hey Lugia, hvad har du så her? Extrasensory, det var et psychic angreb. Vi har Aeroblast, som er Flying, og Rain Dance og Hydro Pump. Så vi har lidt af hver. Det er en meget alsidig Pokémon, vi lige har fået frem her. Du har Extrasensory, fordi det er godt mod Poison. Faktisk er det forholdsvis skidt at bruge Lugia her. Jeg har faktisk ikke... jeg bør faktisk ikke bruge den lige nu. Jeg skal have en anden Pokémon frem og level op her på det her tidspunkt. Lugia er højt nok level. Den er level 45, men de andre slækker lidt bagefter.
Man kan sige, at Jens Forum kunne godt lige bruge 2 levels til, og Thomas kunne også kunne bruge 3 levels, ikke? Og Armin er håbløs bagefter. Så lad os lige se, hvad vi gør ved det. Det der, det ser ud som, vi skal af her. Endnu en Tentacue. Du er not so cute. Det er også noget, man kunne mærke i det her spil, fordi nu er man gået lidt tilbage i tiden. Det virker ikke som om, at variationen af Pokémoner er så høj igen i det her spil. Netop fordi der er de der 251 Pokémoner. Jeg ved faktisk ikke, om NTA er med i selve spillet. Det er faktisk et godt spørgsmål. Jeg ved ikke, om de har inkluderet den, eller om man kun kunne få den online. Nå, vi er fremme her. Ho, hey, dude. Hey! Okay, hej. Ved du, hvad du lige gjorde der? Du har taget dit første skridt ind i Kanto. Tjek dit Pokégear map og se. Surprise! Nu sker der ting og sager. Okay, så det her, det er Kanto. Det er en helt anden del af Pokémon-verdenen. / Japan, som det skal forestille. Og det her, det er Mount Silver. Det er det her bjerg, jeg har fortalt om, som er lidt badass. Jeg tror, det er meget sent i spillet, vi kommer derind. Og der er Victory Road, så vi skal lige ud her og så opad. Okay, vi er på vej mod Victory Road. Det her, det bliver godt. Jeg kan mærke det. Jeg håber også, I kan mærke det. Hvad står der egentlig herinde? Hvad står der her? Toho Falls? Hvad står der der? Linket mellem hvad? Linket mellem Kanto og Johto. Noget siger mig, at jeg ikke kan komme derinde nu. Eller hvad? Hvad sker der, hvis jeg går derind? Hvad sker der så? Okay, der er en masse vandfald. Gider jeg sgu derop? Hvad sker der, hvis jeg hopper ned i vandet her først? Jeg tror lige, jeg propper en... nu er lige en douche. Jeg propper lige Max Repel på, for jeg skal lige på opdagelse lidt her. Yes. Og jeg fik også lige købt nogle Paralyze Heals, fordi jeg er faktisk løbet tør for dem fuldstændig. Og dem kan man aldrig få for mange af, har jeg lært det af at spille Pokémon. Hvad har vi herovre? Hvad er det her? Der er kun en item. Så skal vi igennem den hule. Rare Candy. Det kan vi godt bruge. Man kan altid bruge Rare Candy. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Og for dem, der ikke ved, hvad en Rare Candy er, så har jeg fortalt det tidligere i spillet. Det er en ting, som gør det, at din Pokémon... lige meget hvad for en Pokémon, du bruger den på, så vil den level op med et level. Jeg plejer at bruge dem sent i spillet, men... hvis vi skal mod Elite Four, så kan det være, at når vi er færdige med den hule, jeg lige tjekker, hvad for en Pokémon, der lige måske kunne bruge et level, og så kan det være, at jeg bruger den på dem. Vi skal så meget bruge Waterfall her, så vi kan lige så godt give op. Vi skal simpelthen have lært endnu et vandangreb til en Pokémon. Jeg er ikke glad. Der har vi Waterfall. Butter om en HM, og det var Waterfall. Vil jeg lære det til en Pokémon? Det vil jeg nemlig rigtig gerne. Og Nebel og Nebel. Lugia kan faktisk lære det. Hun har Hydro Pump. Jeg er ikke fan af Hydro Pump. Så skulle vi sige farvel til Hydro Pump. Hvad er det? Waterfall 80. Og det kan få den til at flinche. Det er faktisk interessant. I kan se her. Hydro Pump er 120 kraft, men kun 80 i accuracy eller træfsikkerhed. Så jeg er ikke fan af de der angreb, hvor man har en stor chance for at misse. Det er ikke mig. Og jeg tror heller ikke, der var så mange PP's på det move, så jeg tror måske, at Waterfall er okay til den her Pokémon. Så vi har Surf på Nanoi, og vi har Fly på den anden. Det er også fint nok, fordi så Nanoi min Pokémon, som er Dark og Anti-Psychic stadigvæk. Og så har vi rent faktisk nu en Psychic Pokémon. Det har vi så ikke haft hele spillet. Det er på tide, vi fik det. Og vi har Armin, som burde blive levelet op, men det har vi så ikke lige haft tid til endnu. Nu ser om det overhovedet bliver muligt, før vi når Elite Four. Det ville jeg gerne have, det var. Men det er ikke sikkert. Vi prøver lige at hoppe af her, fordi vi så, der var en lille item. Og vi har en masse moonstone. Altid godt med moonstones. Jeg ved faktisk ikke, hvad der sker, når vi over... hvis man sådan bytter Pokémoner fra Black and White til de nye. Jeg tror virkelig, at de nærmest bliver nødt til, at hvis det ikke bliver Ultra Sun og Ultra Moon, det kan meget vel være, at det bliver det spil, der er det næste Pokémon-spil, jeg spiller. Så er næsten sikker på, at det er det Pokémon-spil, jeg spiller. Men hvis det ikke er det, så bliver jeg nødt til at spille Black, eller... ja, Black, fordi så kan jeg se, at det ejer jeg, og så kan jeg... det har jeg aldrig gennemført, og så kan jeg overføre Pokémon til de nye. Det er sjældent at se nogen, der kommer her,
Træner du helt af sig selv? Er dig selv? Ja, en gang med tre. Hvad så, dame? Hvad har du til os? Hun har en Bulbasaur. Det er ikke sådan super godt til min Jens her. Men jeg ved, at Thomas er glad nu, fordi nu kunne der være noget, som Thomas kunne, kunne få noget experience på. Det er jeg super fan af. Det kan også godt være, at vi skal have Armin frem mod nogle trænere, så den kan få noget experience. Jeg tror, vi skal booste... Ja, er det ikke det, vi skal? Vi skal mega meget have boostet Armin op. Det kunne være sygt, hvis vi nåede at få den op. Den er håbløs bagefter, men hvis vi kunne få den ind, så har vi faktisk en Pokémon, som kunne smadre elektriske Pokémoner fuldstændig. Og det er jeg altså fan af. Mest fordi elektriske Pokémoner er mega gode. Ivysaur, ja. Vi kaster lige Armin ind et par gange, og så skifter lige rundt her. Det var godt nok ikke meget experience, som Thomas fik der. Det var lidt spøjst. Der er vi så... Altså, jeg forstår godt, hvad deres plan er, tror jeg, lidt med det her. Vi er kommet til Kanto, så de skal lige vise os de tre allerførste Pokémoner i Pokédexet. Og Bulbasaur og Ivysaur og Venusaur, de er de allerførste Pokémoner i Pokédexet. De er 1, 2 og 3. Så det er måske derfor, det er sådan, måske sådan lidt et sjovt callback. Jeg gætter på, det jeg har tænkt, da de har lavet det her. Jeg synes, det er nice. Det er nice. Jeg er fan. I'm gonna level up. Der kom Venusaur. Vi switcher lige Armin ud igen. Han skal altså boostes. Skal se, om vi kan nå at få ham op og gøre ham viable mod Elite Four. Lidt optimistisk måske. Men sådan er det. Optimisme, det skal man have noget af. Eller sådan den. Okay, det blev lige dybt eller hårdt. Det blev ikke dybt eller hårdt. Det blev lige det dybt sådan. Oha. Det blev lige eksistentielt. Og hey, hvis du skal gå igennem livet, og det skal have noget optimisme. Det var sådan noget pjat, jeg skulle til at snakke om. Ej, det blev mere. Vi ser, om Plok er nok til at slå i Venusaur ned med det samme. Den overlede. Endnu en Petal Dance. Gæde, hvad der er inde i den her hytte, vi er lige ved siden af. Jeg tror virkelig, at... den blev... Nå, det er det der vilde angreb, som tingene gør den confused. Smukt. Det klarer vi fint der. Mine så nede, og hvor meget... Thomas fik 700, og Armin fik 700. Fedt. Du er virkelig stærk, sagde Ace Traineren. Nå, fedt. Hvad har vi herinde? Er det et sted, hvor du kan hine, eller... Hey, der er en gammel dame. Hvor er du på vej hen med dine Pokémoner? Til Pokémon Ligaen? Er dine Pokémoner loyale nok til at vinde? Lad mig se. Alle dine Pokémoner stoler på dig rigtig meget. Det er rigtig rart at se en god træner. Her har jeg en gave til dig på din rejse. TM Surstrøm. Okay. Det er Sandstorm. Ja, okay. Sandstorm er fint nok. Okay, Sandstorm er nice nok. Det er sådan et angreb, som når man bruger det, så tager modstanderen skade sådan hver runde. Lidt, men stadig lidt. Det er et fint angreb. Det kan binde sammen med nogle andre angreb, som kan gøre det bedre. Som sagt, så havde for eksempel min Machamp, den havde et angreb, som gjorde, at det var endnu bedre, hvis modstanderen taget skade samme tur, tror jeg det var. Det er lidt svært at gøre, når man kun har et angreb i hver tur, men hvis den nu lige har taget lidt skade først igennem Sandstorm, så tror jeg, det vil være endnu mere effektivt. Yes, vi vil gerne surf. Afsted med Croconaw. Og vi... der røg Repel af. Der står endnu en træner. Kan vi skal have Armin først, så? Nu er vi i vandet her. Level 15. Får bare en Thunder Punch lige face. Elsker Ampharos. Jeg tror, jeg skal finde en kort pakke til i det næste afsnit. Det er så sjovt, fordi for mange år siden, efterhånden, der købte mig og min kæreste, bare sådan random i Tyskland, en Pokémon pakke. Og jeg fik faktisk Ampharos i sådan en glimmer. Og det var jeg sådan ret glad for. Jeg var sådan, wow, jeg købte bare den her pakke, og jeg fik en Pokémon, jeg godt kunne lide. Hvad sker der? Hvad er også noget for det? What? Det var ret nice. Du ser ret stærk ud. Må jeg godt kæmpe mod dig, sagde han. Jo, det må du gerne. Hvad har du til mig? Ace Trainer Blake har en Magneton, og de gør nas.
Jeg har en Armin, som er level 24, hvilket vil sige, at ikke er så godt, fordi du, jeg kunne godt have brugt den her mod dig, men det er ikke så godt endnu. Jeg tror faktisk, at Muscle måske er værdig. Han har fighting, og det er vist nok, rigtig godt mod steel. Var det ikke sådan, det var? Jeg har ikke nogen, ildtyper. Magnum. Det var nok ikke så godt. Så er det jo... Nej, det er stadig... Hvis den bruger paralysering, så vil Venge ikke så godt. Så havde Vital Throw været bedre. Lad os lige prøve det her. Ja, men den brugte ikke det, så... Det havde været Vital Throw, der var bedst i den her situation, faktisk. Runden før, der havde det her været bedre. Okay. Muscle Gun gør nas. Det er vildt nok, hvor meget nas han gør, faktisk. Execute. Det er en Pokémon, som Thomas skal lege med, men vi skal have Armin ind i den her fight her. Execute. Nej, det var ikke Executor. Ja, Executor. Nå, det havde jeg ikke lige fattet. Executor er den der sjove palmeagtige ting, eller den er endnu mere palmeagtig i hvert fald i Sun and Moon. Alolan Executor er nice. Den har jeg faktisk ikke fanget, men jeg heller ikke har fanget i vores Let's Play. Det var lidt kikset. Den bør jeg sådan se, om jeg kan fange den på et tidspunkt. Vi kører sgu en plok. Se om det ikke er nok. Ha! Det rimede! Dræb mig. Okay, vi skal bruge to Confusion. Nå, det var lige shit. Hey, han kører Petal-taktikker på os. Det er jeg ikke fan af. Det kan da være, at det Executor er totalt Petalil. Lige så god til at være Petalil, som Petalil er. Det lyder mærkeligt. Det kunne være, at det var det her spils Petalil. Quagsire. Den er sådan vand og alt muligt snask. Den er vist vand og hvad? Dark eller Psychic? I cannot remember. Den er i hvert fald vand. Hey Quagsire. Ja, altså lader altså lige min Jens-mand tage dig ud. Det her, det er, altså... Man kan diskutere, om det er bedre eller sjovere at spille på den her måde, uden experience, ja. Jeg synes alligevel, det er ret rart, fordi... Så kommer man her sådan late game, og så skal man... Wow, det er super effektivt. Sig mig, er du ikke... Det er ikke nogen effekt, når den er i jord. Okay, jeg har fuldstændig misforstået det her. Det må være jord eller et eller andet. Hvad har vi så, vi kan teste med? Skal vi bare skifte til Nano og crunche den? Det tror jeg, vi gør. Også fordi Jens han falder i søvn lige om lidt, hvis han bliver ved med at køre videre. Han kan ikke rigtig noget. Earthquake. Den jord, hvad er du? Jord er bare jord og vand, eller hvad? Det må du være. Jord og vand. Jord og vand. Crunch. Det kunne være sygt. Så må vandangreben jo være sådan standard damage mod den her. Eller hvad? Det har jeg vitterligt ingen anelse om. Hvad sker der, hvis jeg bruger surf? Det giver en liv. Water og surf. Okay, kringlet lavet Pokémon. Aha. Så den har water. Okay, og nu faldt den. Okay, ting går mok her. Grineren. Jeg kan vide, om is er godt mod den så. Nej, det er dårligt. Eller det er godt mod jorden, ikke det? Okay. Det er faktisk Earthquake, jeg rigtig gerne vil have Armin lære. Hvis vi har en Pokémon på Earth med Earthquake, så bliver elektriske Pokémon bare tisket. Plus at den er jord, så der er bare intet at gøre mod den. Det her, det er ikke så godt. Okay, critical hit. Jamen, ved du hvad, jeg tror faktisk, vi gør det frække, og vi bruger en masse penge på en full restore. Det minder mig at give videre, om det er sådan, at vi før vi skal op med Elite Four, skal flyve tilbage til vores mor i spillet, og lige hente alle de penge, som hun har. Jeg bliver simpelthen nødt til at vide, om Ice Fang er godt mod den. Nej, ikke rigtigt. Så... Der er jo noget, jeg faktisk kom til at tænke på med Ice Fang her for noget tid siden. Det er egentlig et sygt angreb.
ikke nok med, altså det giver ikke så meget skade, men ikke nok med, at den har en chance for at flinche, så har den også en chance for at freeze modstanderen. Det er alligevel sådan ret vildt. Ikke falde i søvn. Godt. Sådan. Vi vil have flere til at falde i søvn her. Det var ikke engang særlig meget experience. Det var fordi, der var tre, der skulle dele det, fandme. Jeg tror, det var det afsnit for den her gang. Tusind tak, fordi I har set med. I er fantastiske mennesker. Som altid må I meget gerne like den. Det hjælper altså helt vildt meget. Og husk, det hjælper allermest, hvis I får jeres venner til at se den her serie. Eller en eller anden tilfældig. Eller jeres mor. Eller jeres far. Eller det ved jeg ikke. Tusind tak, fordi I har set med. Vi ses i morgen. Hej. Tusind tak, fordi du har set med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spilministeriet. Eller tryk her, hvis du gerne vil se vores t-shirts i vores t-shirt shop. Igen, tak fordi du så med, og så ses vi i næste video.